skal det give masser af ekstra magt til regeringen, hver gang en epidemi rammer vores samfund. Venstre er ligesom flere jura tænketanke bekymret over, at regeringen vil gøre sine nye vidtgående befolkninger permanente med den nye epidemilov, der snart skal vedtages. Politisk debat mellem de to partier, der formodentlig kommer til at sidde med alle befolkningerne fremover, nemlig Venstre og Socialdemokratiet. Velkommen til Deadline. Her til aften forhandler regeringen og flere af Folketingets partier stadig om nye økonomiske hjælpepakker til dem, der lige nu rammes af de nye coronarestriktioner. Forhandlingerne her i Erhvervsministeriet drejer sig også om udbetaling af feriepenge. Her holder Venstre og Konservative fast i kravet om, at de sidste to ugers indefrosne feriepenge skal udbetales til lønmodtagerne, hvilket også enhedslisten bakker op om. Og coronakrisen præger i det hele taget dansk politik. Siden fredag har oppositionen kritiseret regeringen og Mette Frederiksen for at misbruge sin magt ved at indføre de nye coronarestriktioner, der gælder fra denne uge uden om Folketingets partier. Vi vil gerne have genindført demokratiet i Danmark. Vi vil gerne have Folketinget involveret i langt højere grad i, de beslutninger, der bliver truffet. Vi vil nå til et punkt, hvor det er voldsomt, at en regering, der har opbakning fra en fjerdedel af befolkningen, kan træffe beslutninger, som om de har 90 mandater. Jeg tror, det er tid til, at vi får nogle ordentlige forklaringer, så vi ved, hvad er egentlig baggrunden for alt det her. Ja, og forsamlingsforbuddet er altså nu nedsat til 10 personer. Salg af alkohol er forbudt efter kl. 22, og fra i overmorgen er det påkrævet at bære mundbind indendørs alle steder, hvor der er offentlig adgang. De, der stemmer for loven, bedes rejse sig. Sådan her så det ellers ud tilbage i marts, da et enstemmigt folketing haste vedtog den gældende epidemilov, der gav regeringen og i særdeleshed sundhedsministeren en række vidtgående beføjelser til at bekæmpe corona. For eksempel med forsamlingsforbud og andre tiltag, uden at konsultere folketinget. Loven har dog en solnedgangsklausul. Det betyder, at den udløber til marts næste år. Og nu har regeringen så udsendt sit udkast til den nye epidemilov, der skal gælde, når den nuværende udløber. Og den ruller ifølge kritikerne ikke lige frem de vidtgående befolkninger tilbage. Den befester og udvider den snarere, vel mærke, uden en solnedgangsklausul. Vi er meget skeptiske over for, at man jo egentlig i virkeligheden lægger op til at videreføre rigtig meget af det, der gælder i dag, hvor at al magt jo er placeret i hænderne på, på én person. Den ligner præcis det, der er i dag sundhedsministeren, der kan bestemme og beslutte alt øh, uden at tage Folketinget med på råd. Det er jo afgørende, at det er noget, der er under demokratisk kontrol, at det ikke er regeringen selv, der kan beslutte sig for, at nu har vi brug for at bruge den store værktøjskasse. I udkastet til den nye epidemilov optræder en ny kategori, de såkaldt samfundskritiske sygdomme, der forstås som en almen farlig sygdom, hvis udbredelse medfører eller risikerer at medføre alvorlige forstyrrelser af vigtige samfundsfunktioner. Samfundskritiske sygdomme de udløser så en række regeringsbeføjelser, og ifølge lovudkastet er det sundhedsministeren selv, der i sidste ende bestemmer, hvad der skal kategoriseres som en samfundskritisk sygdom. Især derfor mener tænketanken Justitia, at sundhedsministeren vil få for meget magt med den nye epidemilov. Ministeren kan altså se på en almen farlig sygdom og sige, nu er det vist på tide, at jeg giver mig selv nogle ekstra beføjelser. Det er der ikke meget magtdeling og magtbegrænsning i. Den slags beslutninger bør som et minimum træffes af Folketinget, lyder det fra Justitias direktør Jakob Nchangama. I udkastet lægges der også op til oprettelsen af en ny epidemikommission, bestående af repræsentanter udpeget af blandt andet Sundhedsstyrelsen, Statens Serum Institut og Rigspolitiet. De skal så rådgive Sundheds- og ældreministeren og andre myndigheder om den nationale håndtering af smitsomme sygdomme. Men ifølge Venstre skal sådan en epidemikommission ikke bare være rådgivende. Den skal snart træffe flere beslutninger i stedet for Sundhedsministeren. Sundhedsminister Magnus Heunicke derimod, han holder fast i, at det i sidste ende er den siddende regering, der bør træffe og stå på mål for beslutningerne. Ja til indspil og ja til, at øh, øh, der skal være et rum for det. Også et rum, hvor de enkelte styrelser og myndigheder ikke altid er enige om alt. Fordi sådan er det jo også, når man får rådgivning fra forskellige myndigheder, der sidder i hver sit hjørne af samfundet. Og så må det så være en regering, øh, der tager ansvaret over for Folketinget. Ja, nu god aften til Jeppe Brugs, du er i Socialdemokratiet, og Carsten Lauritsen, du er gruppeformand i Venstre. Og Carsten Lauritsen, I har råbt vagt i over denne her øh, lov, faktisk siden den kun var et lækket udkast for en del uger siden. Hvad er det centrale, I er så bekymret over? Altså, jeg har faktisk godt roser regeringen, for man overhovedet har sendt noget i høring, fordi i alle de restriktioner, der er lavet, det er ordnet via bekendtgørelse, er der jo nærmest ikke noget, der er sendt i høring. Udkastet til en ny økonomilov er så sendt i høring, og der kommer en masse bidrag ind, og så er der en proces, der er i gang. Desværre en meget langsom proces. Vi vil gerne have, at det går noget stærkere, så vi kan få en, en ny epidemilov, hvor der er placeret mere magt og indflydelse hos Folketinget. Et af de centrale kritikpunkter er jo, at den værste siddende regering, den her eller andre, jo selv kan i sidste ende beslutte, om en sygdom er samfundskritiske eller ej. Der vil vi gerne mere tilbage til det system, der er med den gamle epidemilov, hvor der er nogle øh, kategorier. Øh, A- og B-sygdomme. Corona blev jo ikke kategoriseret som kategori B, altså ikke den farligste sygdom, Æ, og, og det sker på, på baggrund af en, af, en, af en sundhedsfaglig indstilling og ikke et, ikke et politisk valg. Er det det, der er det vigtige, eller er det det der mere, om det hedder samfundskritisk eller kategori B? Altså det, hvorfor, hvorfor, hvorfor er det bedre at kalde noget kategori B, end at kalde det samfundskritisk? Jamen, vi har vi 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 jo været med til at give regeringen den magt, de har nu, og det er der også nogen, der er ude og kritisere os for. Det må vi jo tage på os. Vi, vi vi kæmpede dog øh, i foråret for, at der skulle være en solnedgangslagsud allerede her efteråret. Det blev så til marts martsmålet. Mm. Vi vil gerne have en ny epidemilov, hvor øh, Folketinget er inde over flere beslutninger, øh, og hvor, øh, hvor regeringen har mindre magt. Mm. Man skal rådføre sig mere med det sundhedsfaglige. Også andet sundhedsfaglige, en, en ren myndighedsperspektiv, men for andre fagligheder i spil. Æ, og så skal man spørge Folketinget noget, noget oftere. Æ, regeringen har spurgt Folketinget, en gang vil det give os ikke alt magt i verden, men enormt meget magt. Og det har Folketinget så sagt ja til, og, og nu er, er min holdning og Venstre's holdning, at, at, at vi synes ikke, at den magt er blevet forvaltet, så vi vil forlænge det en, en dag med længere, end, end det er nødvendigt. Jeg har I, er I blevet lidt for, forelsket i alle de beføjelser, I, I har fået i første omgang? Nej, jeg tror, det er vigtigt at sige, at den epidemilov, vi nu reagerer efter, det var den, vi lavede i al hast der tilbage i marts, fordi den eksisterende lov var utilstrækkelig. Og derfor er der jo et behov for at lave en ny lov, som også højde for. Dels den coronakrise, vi står i, men vi også kigger frem i, hvordan er det, vi håndterer fremtidigt, så ikke vi igen skal skal arbejde med samme hastværk, hastværk, vi gjorde tilbage i marts. Og derfor er der et behov for at kigge på kategorierne. Og der er en række balancer, vi selvfølgelig skal tænke ind. Det ene er, hvad gør vi om 20 år eller 30 år? Skulle man stå i den her situation igen? Ja. Det kan være, at magtforholdene i Folketinget er anderledes, og derfor er det også hævet over partipolitik, men det handler om, hvad er det for nogle befolkninger, regeringen skal have? Så det er vi nødt til at tage, tage højde for. Vi mener, at en regering skal øh, kunne handle, og skal også kunne stilles politisk ansvarlig over for de handlinger, man, man, man foretager. Det er det ene. Så er det klart, så er der jo en række ting, vi lærer øh, og har lært siden foråret, også omkring, hvordan øh, kan, kan Folketing og regering arbejde sammen. Og det skal vi selvfølgelig også tænke ind i en ny øh, midlertidige. Men du svarer ikke helt på det her med, at I øh, gerne vil. Øh fastholde alle de her beføjelser, jeg har fået også til at træffe beslutninger. Jeg nævnte det i oplægget, det er op til sundhedsministeren i sidste ende at vurdere, om en sygdom er samfundskritisk. Hvorfor egentlig det? Jamen, i sidste ende er det et politisk valg. Altså, det får en række samfundsmæssige konsekvenser. Der kan jeg også bemærke, at der andre professorer ude og sige, at det er sådan set meget naturligt, at det er en politisk beslutning. Det ville det også være, hvis det var Folketinget, der traf den beslutning. Og det er måske så der, hvor jeg har nogle spørgsmål til venstre, fordi hvis det alene er en sundhedsfaglig beslutning at kategorisere det her, jeg om noget af også... en samfundskritisk. Ja, det er den ene ting. Den anden ting er den her epidemikommission, som vi også nævner i oplægget. Der har Venstre været ude at sige, at den skal selvstændigt kunne træffe beslutninger, for eksempel om indførelse af mundbind i den offentlige transport. En lang række indgribende beslutninger, som skal være væk fra, at det er politikere, der sidder og træffer de beslutninger. Det synes jeg er en dårlig idé. Det synes vi er en dårlig idé, fordi det fjerner ansvaret væk fra det politiske, og dermed også, at man ikke kan stille en regering til ansvar for de valg, der træffes. Kan hvad siger du til jeg siger, at det er en færre kritik at komme med. Når vi gerne vil have en Epidemikommission til at kunne agere uafhængigt, så er det fordi, vi vil have mere end SSI og Sundhedsmyndigheden i spil. Vi vil også gerne have de regionale sundhedsfagligheder spiller andre fagligheder end det, der er i De her to centrale styrelser. Og så handler det jo om, at... Hvad kan man sige, at øh, det det? Øh, nu tror jeg nu du, jeg lige, okay, øh, I vil gerne have andre, I vil gerne nu. have faglederne i spil, men det som Jeppe på jo også siger, det er hvordan skal man stille de her mennesker til ansvar? Uh, ja, uh, det, det var min pointe som nu ja. uh, tak for uh, for kludet. Uh, transparens. Altså, og det er jo det der er. i dag kan man ikke se, hvad er politiske beslutninger og hvad er faglige beslutninger. Jeg har spurgt statsministeren flere gange også i et samråd, hvem var det præcis der rådgav den hårde nedlukning? Mm. Uh, og det kan jeg få noget svar på. Uh, det kan borgerne ikke få noget svar på. Jeg kan ikke få svar på det mm. som, uh, som Men det var vel statsminister. Hvis, vi, hvad siger du? Det var vel statsministerens mm. politiske beslutning. Ja, men på Hjælbe hvilke grundlag hviler det på? Mm. Uh, og det er jo rigtigt, at det vil være efter vores oplæg, altså hvorvidt noget skal kategoriseres som en samfundskritisk beslutning. Det vil skulle være uh, noget folketinget tog stilling til uh, og nogle politikere, mm. men hvilke grundlag hviler det på? Og hvilken transparens, hvilken gennemsigtighed er der men i det grundlag? Men transparens er alligevel noget andet end det her, som Jeppe at portrætterer, som er, at I vil egentlig give beslutningskraften videre til nogle mm. sundhed Faglige, som man jo ikke politisk kan stille til ansvar. Transparens er jo noget mildere, så spørgsmålet står vel tilbage. Hvis det er en kommission, der skal træffe beslutninger om mundbind, hvis det er et større fagligt fællesskab, hvordan skal vi så have demokratisk politisk kontrol over det? Altså vi siger, det der handler om egentlig frihedsrettighed og forsamlingsforbud, for eksempel, siger vi, det skal Folketinget ind over. Og hvis det skal forlænges, så skal Folketinget ind over den gang om måneden. Jeg tror også, min formand var ude og sige det her forklar- eller, eller forsvind-princip, hvor man på et unlig basis som myndigheder og som sundhedsminister skal forklare, hvorfor har vi valgt de her forskellige redskaber og hvad er grundlaget bagved. Mm. Og det, jeg savner ved regeringens coronahåndtering, er jo dels, at man giver noget af den magt, man har fået fra sig, men også, at vi kan se, hvad vi hviler på et fagligt grundlag og hvad vi hviler på et politisk mm. grundlag. Og det er meget svært også uh, i dag, også som folketingsmedlem, at få indblik i, når nu SSI mm. mener noget, eller Sundhedsstyrelsen mener noget, hvad er de faglige forudsætninger for det? Og man kan jo også se, så sent som, jeg tror, i går, hvor der var en sundhedsprocesser fra, fra Syddansk Universitet ud at sige, at, at hun har nogle helt andre faglige anbefalinger, end dem SSI har. Og de, dem skal vi da have i spil for at få et fagligt bedre grundlag at træffe politiske beslutninger på, end det nuværende system giver i gang til. Hvorfor i alverden, jeg vil bruges ikke, give et større, en større, transparent mere indblik i, i den faglighed, der ligger til grund, også i en tid, hvor I har jo ekstremt meget brug for, at borgerne har tillid til at træffe de rigtige beslutninger? Det er også en god idé, og derfor er det også en god idé, det er også det, vi skriver i den øh, lovudkast, en god idé med en, en kommission. Øh, vi stod i en anden situation tilbage i marts, og med al respekt for det, som øh, Carsten Lausen lige sagde omkring det, hvad var i grundlaget? Øh, hvis jeg husker rigtigt på det samråd, som, som Venstre indkaldte statsministeren i, så svarede hun jo, jamen, <tøk> hvad havde du regnet med, at der lå der tilbage i marts en fuld øh, evidensbaseret rapport? Mm. Det gjorde der jo ikke. Øh, og derfor var det jo en politisk beslutning. Øh, og, og pointen med det er jo at sige, vi kan jo stå igen i en ny situation i fremtiden, hvor der er behov for, at man træffer politiske beslutninger ja. øh, baseret på det grundlag, der er. Øh, og og hvis, man vil, hvis man vil stikke muligheden for, at en regering kan gøre det, også træffe hurtige beslutninger, øh, så tror jeg, at vi kommer et dårligere sted hen, end der vi er. Og, og jeg har indtil videre bare hørt, og det hørte jeg så set, som i går også Venstres formand øh, anerkende, øh, at det var det rigtige at håndtere det på den måde tilbage i marts. Og der, der er lidt i tvivl om, egentlig, øh, med, med det, der bliver sagt, hvad er det egentlig, øh, Venstres linje er her? Øh, fordi hvis man vil have det her over en kommission væk fra politikere, så er det jo væk fra det politiske ansvar. Så er det for mit, i mit verden lidt mindre demokratisk i virkeligheden. Det er det ene. Det andet er, at hvis den kommission så skal kunne træffe øh, selvstændige beslutninger, øh, så minder det jo meget om sådan en svensk model. Og det er der jo flere venstrefolk her under den tidlige formand, der har allokeret for. Jeg så også Lars Lykke i fredags var ude og sige, det der med mundbind, og er det nu en god og dårlig idé? Selvom der i virkeligheden står de, sunde, de hvide kitler, man efterlyser, står og siger, at det her det baserer sig på vores råd og, og anbefalinger og vejledning. Men, men når, der er en, når der er en diskussion om, hvorvidt mundbind er for eller ej, ja. så, så skyldes det at der ikke er transparens. Altså Sundhedsmyndigheden selv har været ude og sige at i foråret, det uh, virker ikke. Nu siger de, så at det virker. Så er der nogle borgere og nogle politikere, der siger, hvad, hvad skal vi tro på? Og det er derfor, det er en klogt at, at, at få flere uh, fagligheder i, i spil, og få mere transparens og gennemsigtighed, og i øvrigt få usigelighed i de coronarestriktioner, der er blevet Og regeringen afgiver en lille smule af den magt. Folketinget har givet dem. Hør, kan jeg lige til sidst få nærmest et løft ud af dig, at der kommer mere transparens om de sundhedsfaglige grundlag for de politiske beslutninger? Jamen, prøv du var meget tæt på at love det lige før. Jamen prøv at høre, altså, øh, det er sådan, når man står i sådan en krise, så ved man meget lidt i starten. Så kommer der mere af det fremover? Jamen der, der ja, er jo allerede masse mere. mere. Vi ved en masse mere nu. Vi ved en masse mere nu. Vi har jo en sundhedsfaglig, eller en, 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 en følgegruppe i Folketinget, som er sundhedsordførende de her møde i går, så sent som i går, som følger de her beslutninger, som får viden og kan forsvare på alle de spørgsmål, de stiller. Så på den måde er der jo transparent. Der er transparent. Radier, der Det vil vi nå nu. Mange tak til begge to. Ja, vi har lige talt blandt andet om men Der er faktisk også andre genrer af politiske tiltag, man med fordel kan holde øje med, når man er borger i et samfund midt i en krise. Under den kolde krig vil regeringen for eksempel forberede befolkningen på ægte varm krig, og ved udsendelsen af pjæsen, hvis krigen kommer i 1962, lød det sådan her fra den tid Søren Brostrøm, direktør i Sundhedsstyrelsen, Esther Amundsen. Når de har læst side 6 og til side 10, hvor i de rædselsfulde følger af bombenedslagene beskrives. Og når de nu om et øjeblik har hørt professor Brandt Rehberg tale, så tror jeg, at de vil være enige med mig i, at i den store sammenhæng, der spiller det trods alt, er det trods alt mindre væsentligt, om vi spiser ægte eller forlorens skænke, eller om vi måske undværer leverbestanden. Ja, Iben Bjørnsen, du er historiker, du er også museumsinspektør ved Koldkrigsmuseet øh, Stævnsfort, og du har lige skrevet en artikel på videnskab.dk, der handler om, at der faktisk er nogle mønstre for, hvordan regeringer begynder at træffe beslutninger og ligesom omdanne samfund i krisetider, og som man kan få øje på, når man som historiker øh, kigger lidt bagud. Hvad er det, regeringer gør, udover at de vil først og fremmest prøver at beskytte deres befolkninger? Det der skete under den kolde krig, øh, hvor det, hvad skal man sige, det beredskabsbegreb vi kender i dag, det blev sådan set født øh, under den kolde krig. Øh, og det man gjorde, og det var primært noget der tog fart i NATO, det var at man gik fra at tale om civil forsvar, altså hvordan beskytter vi befolkningen, så de overlever, til at tale om civil beredskab, som er hvordan beskytter vi samfundet øh, og hvordan kan samfundet som hele overleve. Og sådan som de defineret et samfunds overlevelse nede i NATO, det var altså først og fremmest ved øh, at regeringen kunne opretholde sin autoritet og sin kontrol med befolkningen. Og, og derfor så kom de sådan faktisk ret hurtigt til at sidde og tale om øh, det her med, jamen, hvordan, hvordan sikrer man, at en befolkning gør, som der bliver sagt i krisetid? Hvordan, altså, de, de bruger direkte det udtryk, hvordan kontrollerer vi befolkningerne? Så det her med at kontrollere og faktisk også passe på en samfundsorden, ikke bare den enkelte borger, mm. det er et hensyn, der, der går igen i kriser historisk set. Men er det også noget, du ser spille en rolle i den krise, vi står midt i, hvor der jo allerede er vedtaget en masse lovgivning i forbindelse med corona? Ja, altså øh, noget af det, man var virkelig bange for dengang, det var, det her, det var sådan noget med opstande og optøjer øh, i ly af en krise. Og øh, noget af det, jeg blev mærke i med den lovgivning, der blev vedtaget i marts, det var, at der var jo sådan de rent sundhedsmæssige tiltag. Der var ligesom sådan tre forskellige typer. Der var det rent sundhedsmæssige, så var der det økonomiske, altså hvordan får vi økonomi igennem. Og så skete der også en række øh, skærpelser af straffeloven, som ikke rigtig havde med hverken sundhed eller samfundsøkonomi at gøre, men som ligesom kom af, at, at nu skulle det altså være ekstra slemt, og, og øh, ikke opføre sig sådan, som samfundet gerne vil, normalt vil have, at, at en borger opfører sig. Hvad var det for eksempel? Jamen En af de ting, der lå gemt, det var en skærpelse af straffen for at maskere sig under en demonstration, det vi kender som maskeringsforbuddet. Øh, der blev straffen faktisk skærpet, og det er jo meget skægt, når man kigger tilbage på det her med, med, med angst for opstande, at der også kommer en skærpelse for i det hele taget sådan en paragrafer, der har med ro og orden at gøre, altså opretholdelse af, af orden i gaderne. Orden i gaderne, men og... Men maskeforbud, siger du, det er jo måske lidt pudsigt, fordi der stod vi jo, der var vi jo på vej ind i en situation, hvor vi alle sammen skal gå med masker hele tiden, men samtidig skærpede man straffen, det man da ikke håndhævet for at bryde maskeforbud. Nej, der kom jo faktisk et, et rigtig interessant case, kan man sige. Der var en, en stor Black Lives Matter-demonstration. Øh, 15.000 mennesker, tror jeg, hvor størstedelen bare maske. Og der kan man sige, øh, det som ligesom er undtagelsesklausulen i maskeringsforbuddet, det er, hvis det har et anerkendelsesværdigt formål. Og der valgte politiet så, som holdt opsyn med den her demonstration, jo så at sige, at det var anerkendelsesværdigt. Men som vi også hørte før, så på det her tidspunkt, der stod sundhedsmyndighederne jo og sagde, at masker virker ikke, det har vi ikke evidens for. Så sådan tolket lidt strikst, så kunne politiet godt have valgt at sige, jamen det er ikke et anerkendelsesværdigt formål, fordi det er ikke noget, vores sundhedsmyndigheder befaler. Og man kan jo forestille sig, altså hvis der var udbrudt optøjer til den her demonstration, nu var den jo heldigvis fuldstændig fredelig, hvis der var udbrudt optøjer, øh, så kunne man godt forestille sig at have set den her skærpede, det her skærpede maskeringsforbud i brug. Meget kort her til sidst. Hvis du nu har ret i, at det her træk går igen, at politikere også bliver optaget at holde styr på os. Ja. Yeah. Og vi er på vej ind i en ny krisevinter. Har du så et råd til, hvad man som informeret borger skal holde øje med, når politikerne træffer beslutninger? Ja, øh, kig efter, hvad skal man sige, den kategori af, af lov, som jeg lige nævnte, som ikke umiddelbart har noget med, med, sundhed eller samfund eller økonomi at gøre, men, men som handler om altså, retsplejelov, straffelov, den slags ting. Iben Bjørnsen, mange tak til dig. Selv tak.